Vi anbefaler, at du bruger dette træningsprogram 2-3 gange om ugen. Det er vigtigt, at du har mindst én hviledag mellem hver træning. Du bør lave hver øvelse, indtil du mærker træthed og bliver udmattet. Hold så en kort pause og gentag øvelsen. Efter endnu en pause fortsætter du til næste øvelse. Læg på siden med bøjet ben. Hold en arm under hovedet og støt dig med den anden arm. Træk bækkenbundsmusklerne ind og sammen. Stå oprejst med en skulderbreds afstand mellem fødderne. Træk bækkenbundsmusklerne op og sammen. Læg på ryggen med 90 grader i hofte og knæ og armene ud til siden. Drej dit bækken og dine ben skiftevis mod højre og venstre. Sørg for at holde benene samlet. Læg på ryggen med bøjet knæ og fødderne fladt på gulvet. Pres lænderyggen ned mod gulvet og vip dit bækken op mod dig. Herfra vippes tilbage ved at du presser bagdelen ned mod gulvet, således at du til sidst svajer i lænden. Læg på ryggen med bøjet knæ og fødderne i gulvet. Løft hovedet og overkroppen, således at kun lænden er i kontakt med underlaget. Sænk tilbage og sørg for en jævn bevægelse. Læg på ryggen med bøjet ben. Hold den ene arm bag hovedet og den anden lidt ud fra kroppen. Løft hovedet og overkroppen og drej i retning af det ene knæ. Lænden holdes under hele bevægelsen i gulvet. Gentag til den anden side. Stå på alle fire på en måtte. Hold ryggen lige under hele øvelsen. Stræk modsatte arm og ben samtidig. Gentag med modsatte side. Stå på alle fire. Skyd ryg og se ned mod navlen. Hold i 4-5 sekunder. Svaj i ryggen og se op. Hold i 4-5 sekunder og hvil tilsvarende. Stå med ryggen op ad væggen og placer benene et stykke fra væggen. Gå ned i sidestilling og hold denne position. Positionen holdes til en svine eller varm fornemmelse mærkes i lårene. Pres op igen og hvil tilsvarende. Læg på ryggen med bøjet knæ. Klem ballerne sammen og løft dit bækken og den nederste del af ryggen op fra underlaget. Hold i 3-5 sekunder og hvil tilsvarende. Stå på alle fire. Løft med bøjet knæ det ene ben og stræk det til låret af forlængelse af kroppen. Sænk benet tilbage og løft det modsatte ben. Bemærk, at bevægelsen skal foregå i hoften. Læg på ryggen med benene løftet op mod taget. Lad benene glide ud til siderne, til det mærkes et stræk på indersiden af lårene. Før benene sammen igen og gentag. Læg på siden og støt dit hoved mod den ene hånd. Træk benene lidt mod dig, således at der er bøjet knæ og hofter. Løft det øverste knæ og roter benet ud over, mens du holder fødderne samlet. Gentag på modsatte side. Læg på siden og støt dit hoved med den ene hånd. Løft begge ben samlet op mod taget. Sænk roligt tilbage og gentag. Byt side. Læg på siden med strakte ben og støt dit hoved mod den ene hånd. Løft det øverste ben opad. Sørg for, at tæerne peger ret frem og al bevægelse sker i hoften. Undgå derfor at vippe dit bækken mod dig eller at rotere i hoften. Gentag øvelsen med det modsatte ben. Læg på siden og støt hovedet mod den ene albue. Kryds det øverste ben frem foran det nederste. Løft det nederste ben strakt op mod loftet. Vend roligt tilbage til udgangspositionen og gentag. Byt ben.